Platformgenren har i de seneste par år nærmest kun eksisteret i form af 2D-indiespil, men i år lader til at blive året, hvor 3D-platformerne endelig skal genopleves med titler som Super Mario Odyssey, Yooka-Laylee og åbenbart også det spil, som vi skal kigge nærmere på i dag, Snake Pass. Et af de største kendetegn ved platformgenren er, som det ligger i ordet, selve platformingen, det vil sige muligheden for at kunne hoppe fra platform til platform. Men hvis man definerer genren på den måde, så er Snake Pass faktisk teknisk set ikke et platformspil, men jeg ved ikke helt, hvordan jeg ellers skal definere det. Se med her, så skal jeg prøve, om jeg kan forklare lidt bedre. I Snake Pass spiller du som en slange ved navn Noodle, der skal manøvre sig igennem 15 enormt udfordrende baner, og samtidig forsøge at finde flest mulige hemmeligheder og collectibles. Der er ikke så meget historie at finde, men der er i stedet bare fokus på gameplayet og at have det sjovt. Med sådan en beskrivelse, så vil man nok med det samme, som sagt, anslå det til at være et platformspil, men som du nok allerede har lagt mærke til, så kan slangen ikke hoppe. I stedet er styringen mere som en forfinet udgave af Octodad. Du styrer sådan set kun slangens hoved, og resten af dens krop følger sig efter de bevægelser, du laver. Til at starte med, så kan det føles ret underligt, fordi vi er så vant til, at man styrer sin karakter med den højre styrepind, men i stedet så bruges den kun til at bevæge hovedet. For at komme fremad, så skal du holde den højre triggerknap i bund, bevæge hovedet fra side til side, og på den måde så slanger man sig fremad. Derudover så har man også en dedikeret knap til at løfte Noodles hoved, samt en knap, der bruges til at spænde hele ens krop, så man kan holde sig fast om ting, man har snudt sig omkring. Og sidst så har man også en knap, som kan få ens følgesven, kolibrien Doodle, til at løfte ens hale i tilspidsede situationer, hvor man f.eks. er lige ved at falde ud over en kant. Styringen er dermed ret kompliceret, men når man først har den inde under huden, så begynder det at føles naturligt. Der er nemlig rigtig mange lumske forhindringer, som kræver, at man har fuld forståelse for styringen, og på den måde så tvinger spillet dig faktisk til at lære at mestre dets mekanikker, for ellers så går det galt, og der er rigtig langt imellem checkpoints. Snake Pass er med andre ord et virkelig udfordrende spil, på trods af spillets æstetik måske signalerer noget andet. Det er på ingen måde et børnespil. Faktisk tværtimod, det er et spil, der er lavet til fans af gamle, virkelig svære platformspil. Men nu stod vi så på ordet igen. Er Snake Pass i virkeligheden et platformspil? Jeg er tilbøjelig til at sige ja, fordi der er så mange collectibles og karakterdesignet og banedesignet, det er meget sådan platformsagtigt. Men spillet skiller sig alligevel så meget ud fra mængden på grund af sin unikke styring og mangel på fjender, at det er svært at putte det i en genrekasse. Jo mere jeg har spillet, jo mere er det faktisk gået op for mig, at Snake Pass måske i virkeligheden er et ret banebrydende spil for genren som en helhed. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har spillet et platformspil, som ikke havde Mario-titlen, som faktisk turde gøre noget nyt, og det synes jeg virkelig, Snake Pass skal have noget applaus for at ture. Det hjælper selvfølgelig også, at spillet er virkelig sjovt at spille, og at de centrale spilmekanikker fungerer virkelig godt, når man først lige har vendt sig til det. Musikken er også ganske passende, om end ikke det mest catchy soundtrack, man kunne have håbet på. Særligt taget betrækning af, at den er skrevet af David Wise, der tidligere har lavet musik til blandt andet Donkey Kong Country og Battletoads. Grafikken er derimod ret fantastisk, og karakterdesignet er skønt. Jeg elsker både Noodle og Doodle, særlig Noodle er nok den sødeste tandløse slange, jeg nogensinde har set. Og prøv lige at tjekke det her, hvis du trykker på en retning på D-paddet, så kan du ændre dens ansigtsudtryk. Meget som i Little Big Planet-serien. Det er da sødt, ah. Snake Pass er dog ikke et perfekt 5-stjerners spil. Variationen imellem de 15 baner den mangler lidt, på trods af at spillet forsøger at introducere nye mekanikker i hver verden. Men spillet formår stadig at være fangende og sjovt fra start til slut. Jeg synes dog, at sværhedsgrænsen er lige på grænsen til at være for svær, særligt hvis man går efter de mange hemmeligheder, der nogle af dem simpelthen er stort set umulige at få. En bane kan vare alt fra en halv time til en 3-4 timer, alt efter om du vælger at gå efter de hemmelige ting. Jeg har ikke spillet et spil siden NES-dagene, som var så svært at få 100% i, og jeg ved ikke helt, om jeg synes, det er en god ting eller ej. Det vil måske appellere til det rigtige publikum, men for mig var det lidt for meget af det gode. Snake Pass er dog stadig et virkelig underholdende og unikt spil, som jeg tror kommer til at sætte aftryk på fremtidens platformingsspil. Man kunne håbe, de fik et større budget til en eventuel efterfølger. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at se noget mere til både Noodle og Doodle. Thank you.